god bold der til Ardi. Skudmulighed. Claudemir forsøger ikke dårligt langt i øjnene, det gør han også. Det er stærkt det der, men han er også både upresset og meget, meget fri. Slet ikke aggressiv nok. Ståle Solbakken vælter ind på banen og jubler sammen med spillerne. Det er en scoring, der falder på en vældig, vældig tør plet. Scorer senest i marts måned imod Horsens i FC Københavns 2-1-sejr der. Ja, vi må bare konstatere, at Claudemir har jo heller ikke været oppe i gear faktisk lige siden Ståle Solbakken. Han forlod FCK, så der er jo ikke noget at sige til, at de to i hvert fald bliver rigtig glade for den her scoring. Og så må vi sige, at scoringen er rigtig fint lagt over i det lange hjørne. Når vi ser den i gang, så kan vi måske diskutere lidt om Peskovic. Han måske kan tage et lille mellemskridt, inden han hopper, og så må vi også bare konstatere, at Claudemir han får lov til at stå alt for umarkeret her, som vi også ser i toppen af billedet. Fuldstændig umarkeret. Og Peskovic er helt ude på kanten af det lille felt. Og det gør unægteligt, at det er noget sværere for ham selvfølgelig at redde en bold, for kigger vi helt nøgternt på det og kigger, hvor højt op i mål er den faktisk, når den passerer målstregen, ja, så er den jo ikke med en meters penge i luften. Så placeringsfejl fra Peskovic, og ingen pres på Claudemir overhovedet. Ja, en giftig cocktail, og det koster altså også en scoring her, det. Vito Kele, der var med. Lige på kanten af feltet, men der er ikke en eneste, der holder øje med Claudemir. Ja, Claudemir igen. Det er en god vending, den der. Vito Kele og kæmpe mulighed til FC København. Selvfølgelig skal han som minimum få den bold inden for rammen, men en stor mulighed til FC København. De savner Mikkel Rask dernede. Viborg. Ja, ikke bare savner de Mikkel Rask til at stå dernede, de savner også Mikkel Rasks kommandoer til at være påpasselig, for det med den rutine, han har, så er det jo ganske... Claudemir igen. Kun er 45% hos Viborgs afleveringer, der ligger præcist. Det er jo ikke godt nok i hvert fald. Ja, Bolaños, der slår den der ind. Lars Jacobsen. Claudemir Jacobsen, der løber på den indvendige side. Udmærket lavet ellers. Men i sæson, så det er ikke så skidt endda. Her er Claudemir, der vipper den ind foran. Afslutning der, det er også en rigtig vinde de foregående 12 Superliga-kampe i FC København. Nu er ikke vundet siden april måned, hvor det blev 3-2. En vigtig kamp mod FC Nordsjælland. Sammenhængende. Og som vi ser her, smider boldene væk alt for nemt. Ogunbi, han var jo meget, meget stærk i starten af kampen også, må vi sige, hvor der ikke var nogen FCK, der vandt nogen hovedstødstøl over ham, og det vil også lige så langsomt falde med. Huset. Claudemir op i dybden. Der er ikke offside der på Ardi. Han tøver derinde. Peskovic, Ardi med muligheder, så bliver det lige en gang for Selvisk, trods alt. Igen usikkerhed nede i Viborgs forsvar. Ja, jeg vil også sige, at Ardi, han virker altså heller ikke til at være den frelser op på toppen af angrebet for FCK. Jeg synes, han virker... Det er Simonal. Ja, Claudemir, han har set stærk ud, synes jeg nok. Ja, han har i alt, hvad han har foretaget sig, og så kommer den her selvfølgelig. Næsten alt, hvad han har foretaget sig. Han får så heldigvis et frispark i stedet for. Som vi kan se, så er også den stille og roligt kørt hjem. Ståle Solbakken har øvrigt været inde ved, eller råbt ind til Mark Poirier. Han skal da være med at stresse så meget. Få mere ro i sit spil. Steffen Rasmussen med venstrebenet. Det var ikke favoritten. Lige ud i benene på Claudemir. Ikke offside på Bolaños. Og Steffen Rasmussen. Efter senere i aften fra kl. 23 på TV3 Sport 1. Det er Lars Jacobsen. Claudemir stormer ind der midt i billedet. Delaney. Claudemir her. Offside på Vito Kele. Offside på Belgien. Offside for længst markeret. Der er ikke offside på Vito Kele. Jo, det er der så alligevel. Synes det, som om Anders Kure hang lidt dybt i AGF's 4-linje.
Gab chancen for dig selv som angriber, eller du kan ødelægge den. Vitokele skal selvfølgelig registrere det. Jeg mener, man skal forvente af en angriber. Der er et supertalent, meget, meget dygtig, meget cool målmand, godt overblik, hurtig. Claudemir kaster langt. Igen ind mod Delaney. Kure er vågen. Bengtsson er smart at smide den retur der, så er der masser af FCK'er med igen. Rasmussen bliver derinde, Jørgensen på tværs. Vitokele. Så er det tilbage. Han ved godt, han skal redde det. Vitokele. Det må han ikke miste, den der. God bold til gengæld til Nikolaj Jørgensen. Ikke offside, jo. Flaget kommer op på Bolaños. Vitokele smart lagt videre til Nikolaj Jørgensen. Tutu har lavet et fint indhop forløbig. Claudemir. Delaney. Det er teknisk godt udført af Delaney. Slår skulderen til synligheden af Thomas Delaney. Godt spillet af Claudemir, og så lægger han den faktisk op til sig selv. Mener med, således altså heller ikke i ligasammenhæng, når jeg nævnte pokalfinalen. FCK har vundet 9 af de 11 Superliga. Noget af det, som man så også kan sige, at han ikke er særlig god til, det er at score mål. Og når du ligger på en offensiv kant, så er det altså også en meget vigtig aspekt. 16 kampe for FCK i Superligaen. 0 scoringer. Ja, det er Claudemir, som kaster langt. Mikkel Andersen gav det kommet til Claudemir, samler selv returen op. Det kan godt blive farligt, det her. Løfter den godt ind, og så en afslutning fra Delaney, som lige skulle... Stilstående. Godt stukket der. Claudemir til Lars Aarhus. Fint aflevering til Bæs Gislason. Claudemir. Gislason trukket ind i banen. Claudemir igen. Poirier misser tæmningen, men det chance lever stadigvæk. Gislason med en god afslutning. Fået optimale start på sæsonen, og vi må så sige, det som det ligger til lige nu, det er jo et mareridtsagtigt start for FC Københavns vedkommende. Santin, der bliver sendt afsted, og ikke fra offside, er der mod brasilianeren. Men det har været et desillusioneret, frustreret FCK-hold, vi har set her i de sidste 25 minutter af anden halvleg. Så han fik ramt på den Boring. Det var Borings... Også Chris Dalsgaard selvfølgelig. FC København-forsvaret har en tid som Nordsjælland-spiller. Lang aflevering op mod Poirier. De kroatiske ben efterlader noget rum her til Poirier, der er gået modsat. Gislason ligger til venstre nu. Tyskeren til højre. Et mål, der minder lidt om det her, når vi nu taler om de bedste mål i historien. Per Sisu Zuma, som også diskede op med et strafspark helt ude fra kanten af Adi og Nikolaj Jørgensen var lidt mere opmærksom på at komme fra det bagerste område, når indlæggene de bliver slået. Nu skal vi lige se, hvad han får ud af det her. Adi får den taget til sig, og vil gerne have en straffe. Den ryster Mads Christoffersen på hovedet af. Står godt placeret. Fint ruttet ind af Thomas Christensen, og FC København sidder ret tungt på det. Ganske velspillende i første halvleg indtil videre. Ja. Adi. Det var en lidt interessant variant. Om han ja, nok heller ikke helt vildt, men han har været med meget, Adi. Virkelig en stor, fysisk stærk angreb. Så har vist sig ikke at være de her pushovers, som man havde forventet, at de skulle være. Og virkelig bidt fra sig. Det her det er fint. Spil af Bolaños, så Claudemir. Bolden ind foran, hvor ja, der var det kun Thomas Mikkelsen, der var. Så er det svært at få scoret. Jamen, de har også købt klogt ind, altså de har jo forstærket sig væsentligt Vestjylland i transfervinduet. Det er jo mange gange det, som der også er med til at bestemme, hvor godt rustet man står. De har hentet. Lars Jakobsen her, som altså lagde op til 1-0-scoringen. Og som signaler til trods stadig er en meget aggressiv
angrebsivrig højre bak. Gislason på skudhold. Udmærket spark. Og Hansen, den nye mand på banen. Bengtsson med hjørnespark. Slået godt ind med venstrebenet. Bosca rager højt. Ja, fint arbejde af Claudemir. De formår altså at holde fat af Ståle, at der skal mere tempo i boldomgangen. Og det er der vel også noget fornuftigt, hvis de skal. Oliver Lund træder lige lidt på bremsen, og Søren Berg smider bolden væk. Så er der åbent over hos Bolaños, og det kan blive rigtig giftigt. God aflevering fra Claudemir. Bolaños skal ind. Bolaños med den flade aflevering, og det kommer ikke. Det er hurtigt efter den fremadrettede aflevering. Her ser vi så Claudemirs rigtig gode aflevering ind til Bolaños. Det er godt have. Ja, forsætlig i situationen. Bliver i hvert fald ramt. Claudemir. Nå, men normalt er det jo noget af det eneste, som en dommer han skal stoppe. Møller Jørgensen satte sig igennem i roret bolden for Oliver Lund, og de er faktisk mange hvide trøjer med fremme. Claudemir, Santin. Hvad siger vi så der? Mads Christoffersen. Det var frispark og god kort til Michael Lund. Og endnu en rigtig stor mulighed til FCK lige uden for feltet. Og der er sikkert nogen, der vil mene, at den her skulle give mere end gult. Men spørgsmålet er, hvor oplagt scoringsmuligheden er, der bliver frataget fra Santin. Altså havde Santin. Og nu bliver Lars Jacobsen også dirigeret derned, så der er dobbeltdækning på Thiago. Men det er oppe i det andet felt, det er relevant lige nu. Thomas Mikkelsen og så Santin. Og han kunne godt ligne en mand, der måske skulle have et frispark, Thomas Mikkelsen. Bengtsson med hjørnesparket. Bosca. Claudemir med opsamling. Og så Bengtsson nyt indlæg. Der er masser af folk inde i feltet. Det er Vestlands halvdel. På nær Johan Wieland. Nyt langt indkast. Claudemir ind med den. Og svært for Thomas Mikkelsen at komme til. Berthold, der får presset til at aftage for en stund. Og det bliver altså prioriteret, at det er Claudemir, der skal tage de her lange indkast. Også selvom man lige skal vente til 15 sekunder på det. Den kommer selvfølgelig langt derind igen. Men de er altså også dygtige til at stå og pande den væk derinde.